Godmorgen Danmark. I dag der skal vi behandle emnet 2. verdenskrig med fokus på filmen Flammen og Citronen. For dem af jer, som endnu ikke har set den her film, så handler den her super spændende krigsfilm om 2 unge helte, der under den tyske besættelse i 2. verdenskrig blev kendt for deres frygtløshed og idealisme. Filmen her, den udspiller dramatisk, hvordan de her 2 unge fyre, de sætter deres lid til sagen om et frit Danmark. Og den her dramatiske actionfilm, krigsfilm, den er instrueret af Ole Christian Madsen. Der har været rigtig meget omtale i medierne og historikerne omkring den her film, lavet af Ole Christian Madsen. Og derfor der har jeg i dag inviteret historieekspert og kan-mærke i historiebrug i nyere dansk samtid, Trine Kvist. Goddag og velkommen til Godmorgen Danmark. Mange tak. Med mig i dag der har jeg nogle spørgsmål omkring den her film. Der er specielt et, som vi rigtig gerne håber at kunne få svar på, og det er, hvad hensigten egentlig er med Ole Christian Madsens film Flammen og Citronen. Og det kræver jo, at man har sat sig rigtig godt ind i tingene og svare på de her spørgsmål. Men det vil vi komme ind på senere. Allerførst der har jeg nogle andre spørgsmål, som jeg håber, du kan svare på. Og det første, det kommer her. Det er, hvilke interesser, der i Flammen og Citronen bliver tilsidesat, og hvilke der bliver lagt fokus på. Jamen, i filmen så lægges der jo rigtig stor vægt på den store modstand, der var imod tyskerne fra modstandsfolkene. Og det er jo noget, man ikke rigtig så i virkeligheden, men som lægges rigtig stor vægt på i filmen. Og det ses blandt andet af modstandsfolkenes meget intense arbejde på at få likvideret alle støttefolk af tyskerne. Og der har vi jo et eksempel med, hvor at Flammen skyder den her kvinde ude på sit badeværelse, som er en meget seriøs scene. Vi får lige hurtigt billeder af den scene op, så seerne ved, hvad vi snakker om. 2 sekunder. Danskerne skildres også et samarbejde med tyskerne, og det er jo for eksempel set en hjerteskærende slutning, hvor Flammens fløjt Ketty forråder ham til fordel for Gestapo-chefen. Og der bliver også tilsidesat det faktum, at det faktisk kun var en lille del af befolkningen, som gjorde modstand. Opsummeret kan man sige, at der lægges stor vægt på den aktive modstand i filmen, mens det tilsidesættes af størstedelen af modstanden mod Tyskland foregik passivt. Kan man deraf sige, at instruktøren måske gemmer den historiske sandhed væk for at blotlægge sine egne interesser, som den voldelige krig, der udspiller sig i filmen, måske er et tegn på? Jeg mener, at kilden er blevet brugt som en art analogi, og det vil sige en kunstnerisk måde at skildre Danmarks deltagelse i krige som Irak og Afghanistan på. Så det var jo en anden spændende vinkel på det her emne. Hvordan kan det være? Har du belæg for det, du står og siger til mig? Som Peter Bombæk også skriver, så skaber filmens åbningsreplik, hvor var du den 9. april, referencer til 11. september og kamp mod terror. Dette bakkes også op af Mikkel Edby Rasmussen i hans kronik vedrørende Flammen og Citronen i Helmand. Omkostningerne for hovedpersonerne Flammen og Citronen kan også ses som omkostninger for vores soldater i udlandet. Citronen mistede jo blandt andet sin kone og datter, fordi han var så opslugt af sin krig og sin idealisme. Filmen fortæller også noget om politik, da Flammen og Citronen kæmper for stormagterne og tager imod ordre uden at stille spørgsmål. Hvad mener du egentlig med det? Vi har at gøre med mennesker, som bare gør, hvad de får sagt, uden overhovedet at vide, hvorfor det netop er disse mennesker, der skal likvideres. Dette drager også paralleller til de danske soldater i dag, som deltager i krige på påbud af stormagter som USA, og hvor soldaterne bare gør, hvad de får besked på, uden at vide, hvor de bliver sendt hen eller hvorfor. Det politiske billede kan sammenlignes med det, at man igennem hele filmen har svært ved at se, om Flammen og Citronen er på den gode eller den dårlige side. Og vi ved ikke, om der ligger andre politiske motiver bag. Der er stor uenighed om, hvorvidt samarbejdet med tyskerne kaldes for forhandlingspolitikken eller samarbejdspolitikken. Blandt andet så nævnte statsminister Anders Fogh Rasmussen det i sin tale ved 60-årsophøret, hvor han blandt andet kritiserede politikerne for at have indgået den her samarbejdspolitik, som han kaldte det, og for slet ikke at have gjort noget imod tyskerne, da der var allermest brug for det. Og derfor vil jeg egentlig gerne høre, hvordan skildres samarbejdspolitikken
eller forhandlingspolitikken i Flammen og Citronen i forhold til, hvad vi ved er historisk korrekt, eller hvad I historikere ved er historisk korrekt? Jamen, altså i filmen så skiller samarbejdet med tyskerne jo som en forhandlingspolitik frem for en samarbejdspolitik. Og forhandlingspolitikken skildres jo som positiv i og med, at folk de ligesom får lov til at leve deres egen normale liv, mens besættelsen foregår. Og derover så skildres det, at politikerne har snydt tyskerne ved at lave denne aftale, men bag om ryggen så støtter de modstandsfolkene, ligesom Flammen og Citronen, og har møder med dem. Og det ses blandt andet i filmen, hvor de sidder og snakker med politikerne og med hæren omkring, hvad næste skridt skal være. Det er, at politikerne de ligesom havde kontakt med Flammen og Citronen og ville styre, hvem og hvor mange de likviderede. Det gør, at filmen sætter liv i konsensusmyten, der består af, at vi holdt tyskerne hen med forhandlingssamarbejdet, men i virkeligheden så hjalp politikerne modstandsfolkene under bordet. Anders Fogh Rasmussen mener, modsat hvad vi ser i filmen, at politikerne ikke gjorde noget modstand mod tyskerne, og derfor var det så et samarbejde og ikke en forhandlingspolitik. Så Trine, overordnet set, hvad er hensigten så med den her film? Jamen, Ole Christian Madsen han kommunikerer jo sin egen opfattelse af det historiske forløb, og derved hans egen fiktive historie. Instruktøren laver jo fiktion og har derfor frie hænder. Hensigten med filmen er altså at lave en spændende film, som folk vil betale penge for at se. Altså, Ole Christian Madsen interesserer sig nok ikke særlig meget for besættelsestiden, men han kan ligesom bruge den historiske problemstilling som et produkt, som han selv kan udvikle og vise frem. Dertil mener jeg, ligesom Peter Brunbæk og Mikkel Edby Rasmussen, at filmen danner referencer til nuværende krige, hvor soldaterne slår ihjel for en sag, der er større end dem selv, og som de knap forstår.